Hvad siger du så om det her, hun her? Og i dag så er det den 8. december, som er en lørdag. I dag så har jeg været udenfor og så købt nogle dagligvarer, mad og brød og mælk og sådan noget. Til næste uge, så det går meget fint. Og lige nu så vil jeg gå i gang med at lave lidt rapportskrivning. Så jeg håber i hvert fald, at vi kan nå at blive færdige med den inden da. Og jeg har hørt rigtig meget nede i midtbyen, at der er en julemand, og der er også Pariser jul, og Last Christmas bliver sunget over det hele, og også i radioerne, og det er sådan noget, ja. Alle folk er i julestemning, og jeg har jo hørt, at mange kan få vinterdepression af det her, altså om vinteren. Så jeg tror faktisk, at julen det er en godt modstykke til den vinterdepression, der kan være, fordi der er alle de der fester og sådan noget. Så det går fint i hvert fald. Så, men jeg kom til at tænke på noget, fordi at heroppe i Nordjylland, der er det, at vores klippekort, den bliver udgået her den 17. eller et eller andet februar måned. Midten af februar måned, der bliver den udgået, og ja, det er ikke en særlig god ting, fordi at jeg har virkelig meget afhængig af klippekortene, og rejsekortet, det er alt for dyrt i forhold til, at jeg ikke rejser særlig meget. Fordi at i første omgang, når man bruger de rejsekort der, de er dyre, mens hvis man bruger mere og mere, så ender det med, at det bliver billigere og billigere, men så bliver man også tvunget til at bruge mere og mere, så det giver ikke nogen god mening at få fat i den, medmindre man hele tiden rejser. Hvad mere? Det var, at jeg fandt også ud af, at vores klippekortene, de er faktisk meget billigere i forhold til, hvad de andre er overhovedet. For en som mig, som ikke rejser særlig meget, og jeg gerne vil ned til mine forældre, så er jeg jo meget tvunget til at købe rejsekortet nu. Fordi at der er 15 zoner mellem mig og dem. Så jeg er nødt til at købe en eller anden form for rejsekort eller sådan noget. Og der skal man tage toget. Og det mest underlige, det er faktisk, at når man skal tage bussen derned, jamen, så tager det cirka en time eller sådan noget. En halvanden time eller sådan noget. Mens man tager med toget, så skal man skifte en gang, og at det tager over 2 timer, og det er også dyrere. Det giver ingen mening, og hvorfor skulle man også gøre det? Det er så åndssvagt, at man skal afskaffe de klippekort der, så jeg ved ikke nu. Jeg sidder i en virkelig grim situation lige nu, og det kan godt være, at det kunne være for mig det her. Jeg tror heller ikke, at alle dem, der skal tage med X-bussen, bare generelt nu, alle dem, der skal tage med X-bussen over til et eller andet sted, så kan de ikke gøre det mere, fordi at de kan måske... Hvis det skal gå over noget her, hvad hedder det? Hvis det skal tage over til en ny region, så ender det med, at man skal betale ekstra for det eller sådan noget. Ellers så kan man ikke bruge rejsekortet, tror jeg. Det ved jeg nemlig heller ikke, hvordan det foregår, men det vil jeg måske prøve at lave en anden video om på et tidspunkt. Omkring, hvordan det ligesom fungerer. Så ja, jeg håber, at I synes godt om den her video. Ellers så kan I kigge på min hjemmeside, som ligger nede i beskrivelsen, som hedder internet-guiden.dk. Der vil der nemlig være en julekalendergave for hver dag indtil den 24. Så jeg håber i hvert fald, at I vil kunne lide den her. Så vi ses den næste gang. Pyt!